det har lært mig at være så utrolig glad for mit eget land. Vi havde ikke soldater i Afghanistan. Så noget af det første, det var, er der nogen, der har en globus? Er der nogen, der har et kort? Hvor ligger Afghanistan? Hvordan ser det ud overhovedet? Er det kuperet? Hvor ligger det? Hvilke nabolande har det? Vi har selvfølgelig hørt om Afghanistan i medierne. Selvfølgelig havde vi det. Og vi vidste selvfølgelig nogenlunde, hvor det lå. Men hvordan det i virkeligheden var som land, det vidste vi ikke. Det kom også til udtryk, at vi havde jo ikke nogen kort. Forsvaret havde jo ikke nogen kort over Afghanistan. Vi havde jo ikke nogen. Så vi sendte en mand ind i en nordisk korthandel og finde nogle kort. Og de første kort, vi havde med, det var nogle gamle kort fra 60'erne og 70'erne. Kabul var jo, en tredjedel af Kabul var ruiner. Men det var fantastisk at se, at da vi kom og lavede sikkerhed, så kunne man mærke på befolkningen, at nu bliver her sikkerhed. Og så begyndte de at bygge deres huse op. Så tog de måske stenene fra tre ruiner og byggede et hus. Der er så nogle brede grave i byen, hvor vandet kan løbe, når der kommer meget vand. Der lå skidt og møg i. Der så man, nu begyndte de at rydde det op. De begyndte at gøre tingene, fordi de havde håbet om, at nu kom freden. Jeg oplevede kun afghanerne som et fantastisk folkefærd, et meget arbejdsomt folkefærd. Skønne, dejlige mennesker, og der er der nogen af dem, jeg taler med stadigvæk. Der havde været en krig på det tidspunkt jo, men det var sådan, at da vi kom derud, var freden jo kommet. Så jeg oplevede krigens alvor med ruiner, smadrede biler, alt muligt forskelligt, der var rundt omkring. Men jeg oplevede en befolkning fuld af håb. De soldater, jeg havde med fra Ingeniørregimentet, som jeg stadigvæk har dyb respekt for, var jo nogen, der havde været ude i masser af missioner og havde års erfaring med det, de skulle lave. Så det var meget, meget professionelle soldater. Men stedet var nyt for os. Kabul var nyt for os. Jeg tror, at hærens operative kommando, som det hed dengang, havde haft et hold ud at række, som havde været 2 dage i byen, som havde lidt fotografier med hjem, men det var ikke meget. Så det var selvfølgelig... Men det gør det også spændende. Altså, vi havde ikke bad. Og toiletterne, det var altså bare et bræt. Så var der gravet et hul nedenunder, og så sad man der. Og når det der hul nedenunder var fyldt op, så tog man hele sektionen med de her 6-8 lokummer og flyttede dem 3 meter og gravede et nyt hul, så sad vi der. Men det er jo en del af charmen, kan man sige. Og det er jo en del af det, der er spændende ved at være på hold 1. Det er, at alt skal opbygges fra grunden af. Jeg tænker på det, jeg vil ikke sige dagligt, men jeg tænker på det meget, meget ofte. Det har lært mig at være så utrolig glad for mit eget land. Men i gang med, tænker jeg på, om vi er taknemmelige nok for det, vi har. For vi har et fantastisk samfund, og vi har et fantastisk land. Og det har jeg i hvert fald taget med mig hjem. Så hver dag, når jeg stopper om morgenen, først ser jeg, at jeg virker, og så tænker jeg, det var dejligt, kroppen virker, og så tænker jeg, hvor er jeg lykkelig over, at jeg bor i det her fantastiske land.